Jeg hedder Kasper Skaarup, og jeg er medejer af firmaet Inlight. Og vi har valgt at lave en KNX-installation i den her villa, som jeg også selv skal bo i. Og det har vi gjort af flere årsager, men den primære er for at lære systemet rigtig godt at kende og mulighederne med KNX. Så vi har bedre mulighed for at komme ud og sælge løsninger til kunder, så vi kender noget til KNX-systemet. Det er en af de primære grunde til, at vi har valgt at lave det her hjemme i min bolig, som jeg sidder i lige nu. Derudover så har vi valgt at køre med Shuko stikkontakter i hele villaen, og det har været en lidt blandet fornøjelse at arbejde med det, fordi det er nyt for mig, men jeg vil til gengæld sige, at der er virkelig mange fordele ved Shuko. Til dels designet. Det er virkelig nemt at ændre i design i forhold til brugen af det. Vi har valgt USB-stikkontakter til at sætte vores mobilopladere i, så man ikke optager en stikkontakt på en mobiloplader. Så har vi valgt flere andre steder at sætte stikkontakter med HDMI-udgangen, som også passer ind, og det hele er den samme dåse, så det gør det nemt for os som installatører at installere produktet, og så bagefter tage stilling til, hvad skal det egentlig bruges til at tilpasse det. Og i hele byggeprocessen har det været utrolig nemt at arbejde med materialerne. De skal ikke sidde så lige som traditionelle dåser skal. Der kan man justere det hele finish fra i rammernes vinkler kan man dreje på, så det hele sidder lige til sidst. Så elektrikerne har også haft stor fornøjelse ved at arbejde med det.